Mit navn er Jesper Sten Tastesen. I 2009 skabte jeg Tasfo med henblik på at have et ejendomsselskab, der kunne være i familiens eje i generationer. Vi køber ikke ejendommen for at sælge dem hurtigt videre med gevinst. Vi arbejder langsigtet, tager ansvar for at opretholde ejendommens kvalitet og for dens rolle i bybilledet. Altid med tanke på dem, der skal leve i ejendommen. Når vi står her, mærker man tyngden af det, vi tager vare på. Bygninger, som har stået her i 100 år og som vi låner for en tid. Ejendomme som Nakkebølle skal kunne bestå for eftertiden. Vi renoverer, forskynder og bevarer med respekt for det, der er skabt og med tanke på dem, der kommer efter os. Derfor har vi blandt andet bevaret den her smukke trappe, som tusindvis af elever har betrådt og som i dag er beboernes vej hjem. Og den her smukke opgang i den tidligere tekstilfabrik på Ryttegade. Når vi arbejder med vores ejendomme, lægger vi vægt på at skabe rammer, hvor fællesskab kan opstå. Fordi vi tror på, at det gode liv leves sammen med andre. Det samme gælder for os, der arbejder i Tasfo. Vi har kun ét liv, og derfor skal arbejdet være et sted, hvor man trives. Vi investerer tid i hinanden, fordi relationer ikke opstår af sig selv. Vi lærer hinanden at kende, skaber tryghed og bliver klogere sammen. Vi tror på, at faglig udvikling går hånd i hånd med menneskelig udvikling. Og når folk en dag stopper, håber jeg, de har mere med, end da de kom. Det forpligter at arbejde med historiske ejendomme. Det er en balance mellem fortid og fremtid, som kræver omtanke, respekt og blik for helheden. Og det er sådan, vi arbejder hos Tasfo.